What the fuck, det er billigt. Torp. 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 Torp Angelsee. Første gang, man kører ind, man kører ind lige igennem gården. Jeg vil så sige, hver gang der står, nu er der 16 km, så er der nok nærmere 32 km. Så står, nu er der 1 km tilbage, der er nok nærmere 2 km tilbage. Du tænker på den 6 km skilt der. Er en eller anden, der har drukket med eller andet, der han har været her, skrøn de der kilometer på der. Og det er mod bag, og så skal hende hjemme. Og den, mand. Oh. Et pengeskab. 1 time 50, 2 timer 80, 3 timer 100. Det er faktisk fornuftige priser, ikke? Fornuftige priser. Okay. Er det fangstbegrænsning? Ingen fangstbegrænsning. Det kan vi lige. Så er det betalt. Det var det sidste, du lagde mig hen, der var værk. Der var ingen dækning. Nej, jeg troede, du slog mig ihjel, det gjorde jeg, fordi jeg havde fundet mig et eller andet sted hen, hvor der var ingen dækning på mobilen, og der var ingen mennesker i 200 km omkreds eller sådan noget der. Det var fuldstændig vildt. Det var et spøgelsesø, vi var ved. Nå, geil. Schon bis. Hvor fanden er det nye her? Skal være færre for alle? Finder fisken, og det er jeg. Hvor er spændt på det? Kan du se nogle fisk allerede? Nej. Jo, de er fanget endnu. Men lige til at starte med, så synes jeg, det er rart lige at tage nogle kast, så vi skal nu i af. Altså umiddelbart vil jeg sige, at fisken kan stå der, ikke? Hvad? At fisken kan stå der, men... Nej, det er lavt derovre. Nå, ja. Så kan du bare se, så kunne jeg have spildt en hel dag med min baby, hva? Det der var græskarpen i går. Ja, du har også udløbet fra den anden sø, der løber ud dernede, ja. Så vi står også lige fra uden for en udløb. Ja, det kan også være godt. Nå ja, du kender søen. Men søerne er ikke store jo. Dræbende store. Det er også derfor 100 kilo, det kan jo fylde meget her i. Virkelig meget, ja. Og 150 kilo fylder endnu mere. Ja, så må du tænke på de der, hvor du har sat 200 ud. Gør de det, ja. 100 kilo i hver. Jeg kan godt se, jeg tror, jeg er nødt til at sætte parasol op, bare fordi ellers den regner et kamera hele tiden for mig. Men det ser da noget stille ud herude. Det ser jeg. Jeg har ikke mærket noget endnu. Altså, men til gengæld så vand, det er da flot. Det er klart, og det er nemt at skule sø, det her, altså. Men det er også vand, det er fisk, ikke? Ja, og det kan stå i et dybt hul et eller andet sted. Jeg kender ikke søen, jeg har aldrig været det før. Jeg tror, det er i det gamle damme. Ja, okay, så er det en ikke speciel dyb. Det er ikke så vidt, jeg ved. Jeg tror, det dybeste sted, det er lige der område. Nå, og den anden sø. Ja, ja, ude midt på skuret derovre. Ja, så er noget der. Der er i hvert fald to dybe huller. Ja, men den her lige bare er den der, den er der. Altså jeg har taget en del fisk. Ja. Altså jeg har aldrig nogensinde taget store fisk. Nej, okay. Nej, det er alt relativt. Det er altid ja. 2 kilo fisk, der står fisk. For mig er det fisk. Det er det underholdende. Altså, det er lige der, hvad siger jeg, kilos fisk. Halvanden 2 kilo måske. Ja. Og så går jeg og pille dem på flyet her i sommer. Ja, det må da være hyggeligt. Ja. Og pisse jeg i bukser, så jeg går og pisser. Hold lige øje min stang. Nu kan jeg ikke holde mig. Alt det her, og vand det drøber, ikke? Og sådan en gammel blære her, det er... Det går ikke engang bare i stangen. Hvad var det? Hvad fisker du med? Rorm eller hvad? Nej. Den tager du den der. Den tager du fandme. Den tager du bare. Løs. Er den væk? Er den væk igen? Ej, nu kan jeg ikke få den her kamera til at stå rigtigt, tror jeg ikke. Jeg tror, den er væk. Jeg tror, den er væk. Den spyttede det igen. Nej, hvor er den forsigtig, mand. Hjemmebanefordel. Hjemmebanefordel. Det var alligevel hen ved udløbet. Det skal så lige siges til dem, der kommer her fisker en anden gang. Der er et godt udløb derovre, åbenbart, hvor Thomas han fanger alle sine fisk, siger han. Stort set alle fisk.
Det lækker verden. Skal du bruge net? Måske. Ja, så ligger det, hvis der er bilen. Ja. Nå, så det var derfor, vi skulle herover. Det var, når du ikke kunne fange Tyskegård, så skulle vi lige på hjemmebane her. Så skulle vi på hjemmebane. Det så vi godt, hvor han fik det hug henne. Der lægger vi os hen lige om lidt. Ej, det er da en fin fisk, mand. Så lægger man den. Det ser god ud. Jeg bliver lige herinde af årsagen af regn. På grund af regn, så bliver jeg lige herinde. Det er godt. Det giver jeg ikke lige. Ja, nu kan jeg også mærke, at jeg hug. Flot fisk. Jeg er fri igen, og jeg er sgu rundt med dig, Finland, hvor jeg skal stille kamera. Og forestil dig, at være sådan her i Tyskegård hele dagen. Fuck, folk har varmt sutter og knurret af hinanden sådan. Jeg tror slet ikke, at det er op. Altså, det skulle pisse regne sådan her hele dagen. Har du tjekket det inden, eller? Jeg har ikke tjekket det. Ja, det havde jeg, men det var jo her over middag. Nej, hvad vidste du godt? Det var derfor. Nej, det her det er da... Ja. Det er kun de dummeste mennesker på jorden, der tager ud af fisk, sådan at være her. Ja, også. Ja. Nu skal det være tidlig morgen, og så er der ikke andre, så kan jeg godt se. Ja. Og nyudsat fisk.